Nu er det her ikke en teaser for Underverden 3, selvom det godt kan misforstås. Det er en teaser, fordi vi lige har fået en super fed bolig til salg her i Gemini. Jeg kan godt garantere for, at døren ud til badeværelset, den er lejlighed, dem ser man ikke mange af. Men inden da, kom med rundt. Køkkenet er for uniform, der er selvfølgelig kukker, der er indbygget kaffemaskine, der er helt køleskab, der er gaggernav vinkøleskab, og der er helt fryser. Vi står på et Dinesen-gulv, der er selvfølgelig gulvvarme i hele lejligheden også. Kom med her, vi skal videre ind og se det første værelse. Super godt kontor, gæsteværelse, hvad man nu vil bruge det til. Og så går vi selvfølgelig ud på den her kæmpe altan, der hører med hele vejen rundt. Og der har du selvfølgelig, du har den første morgensol, formiddag, eftermiddag og lidt aftensol også. Og lad os se, en udsigt, det er super lækkert. Og så skal vi herind i soveværelset. Der har tit været problem med skabsmangel herovre, men det har man fikset her, så der er masser af skabsplads. Og kan I huske, jeg lovede jer noget rigtig fedt med badeværelset, Søren? Prøv at se her. Ha, det er sgu da genialt, mand. Lille super detalje til vasketøjet. Woo! Der er selvfølgelig også et gæstetoilet. Tag ned og kig på det.